derude. Hey gud, mand! Hvad fuck laver du her? Hvad gør du? Fuck en syg ting til, mand. Ja, hvad er det? Du kan få min ned i min bil, og have en masse hundevand. Jeg er desværre lært. De er også grimme og mega klamme, ja. Nej, vi skal bare komme over til min bil. Nej, Jeg skal på toilettet, vi ses. Kom nu! Kom. Jeg skal bare lige Kom nu, vi er lige her. Asger henne. Asger. Fedt. Hvad gør vi? Hold da lige det vand, så meget. Der han kommer. Derovre. Burde vi hjælpe ham? Ja, men er det ikke ret farligt? Jamen, jeg savner ham. Det var sådan en Asger. Jeg skal op. Ja, vi skal bare tage slut på. Ja, det er løbet. Ja, det er fint. Og så har han ikke fået op i. Men altså... Vi er friske lige på toilettet, okay? Vent lidt med Theo! Theo, vent lidt! Nej, du skal bare blive her, Du skal bare på toilettet. Vent lidt! Med Theo! Theo! Vent! Jeg skal lige se, om vi får hende ud. Vi vil jo ikke have, at den der seriemorder kommer. Vilfred, hvor er du? Hallo? Vilfred? Det er altså ikke tid til pranks nu. Jeg ved godt, Asger er død, men du behøver ikke også at spille død. Hallo? Hallo? Vilfred! Rejs dig nu op! Jeg må væk herfra. Jeg tror, hun farvet vild. Den er meget stejl. Ja, fuck it. Ej, hvor den lille lortemorder. Den skal drikke min lort. Nå, fuck dem. Jeg går hjem og tager min guldbejer. Jeg vil have nogle kolde, dejlige guldbejer. Du Asger? Ja.
Tror du, vi er døde? Måske. Tror du er død? Ja, det tror jeg. Kunne du egentlig drikke en guldbøjer, selvom du er død? Ja. Har du en med? Ja, jeg har 2 med. Det er sgu lige i orden, mand. Det er sgu rart. Det er sgu rart at drikke guldøl, selvom man er død, og selvom man ikke er det. Hvor fanden er Matteo egentlig? Det er fuck ham. Ja, fuck Matteo.